Señor Løgtoft, presidente del Parlamento danés, muchísimas gracias por recibirnos. Quiero que sepa que en España no es tan fácil entrevistarse con el presidente del Parlamento. ¿Usted habitualmente concede entrevistas a la prensa? Ja, det gør jeg selvfølgelig i forbindelse med, at en vigtig del af mit arbejde er at modtage udenlandske gæster, de fleste af de statsoverhoveder og regeringschefer og udenrigsminister, der kommer og besøger regeringen, besøger også mig, og der er tit en lille pressemøde i forbindelse med det. Ahora que decía esto usted de las ruedas de prensa, ¿alguna vez usted ha convocado una rueda de prensa sin preguntas? Nej, det har jeg ikke. Nej. Meningen med en pressekonference, det må være, at man skal stille spørgsmål. Se lo digo porque en España pasa, que a veces se convocan ruedas de prensa por líderes políticos y los periodistas van, pero no pueden preguntar, solo habla el político. Det tror jeg ikke, vi kommer godt af sted med overfor den danske presse. ¿Alguna vez usted ha estado tentado de colocar a un familiar suyo como asesor suyo? Nej, det har jeg ikke. Det har jeg ikke. Nej, det tror jeg også, man ville sige, var højst upassende, hvis man gjorde det i det danske politiske system. ¿A usted no le incomoda que el ciudadano danés sepa según qué cosas? Pues acerca de lo que cobra, de su patrimonio, de si tiene acciones en alguna empresa. ¿Eso para usted no supone que esté vulnerando su vida privada? Nu er det jo faktisk sådan, at der er meget få mennesker, der er blevet rige af at være politikere i Danmark. Så det er ikke sådan, at vi har en masse, vi skal fortælle om. Men hvis jeg havde en stor aktiepost, eller for den sags skyld en bestyrelsespost i et stort firma, så mener jeg, at det er demokratisk helt nødvendigt, at den oplysning, den kendes af befolkningen. Fordi den største risiko, jeg ser for vores vestlige demokratier i fremtiden, det er, hvis private lobbyister og private pengeinteresser kommer til totalt at dominere det politiske liv og overtager de politiske partier. Og derfor har borgerne et rimeligt krav på at vide, om man har sådan et afhængighedsforhold. ¿Usted cree que si en Dinamarca hubiese menos transparencia, menos control hacia la clase política, usted, por ejemplo, intentaría robar dinero público? Jamen, jeg tror jo ikke, at alle mennesker grundlæggende er gode. Jeg tror, at hvis man vil have et system, som er rent, så er man nødt til at have regler. Så er man nødt til at have gennemsigtighed. ¿Ha dicho usted que en Dinamarca hay muy pocos políticos que se hayan enriquecido con la política? Yeah. Póngame un ejemplo de un político que haya tenido que dimitir en Dinamarca por un caso de corrupción. Ja, vi havde et eksempel i den nuværende regering, hvor justitsministeren måtte gå, fordi et flertal i Folketinget, inklusiv et af regeringens støttepartier, og så hele oppositionen i øvrigt sagde, du har givet Folketinget forkerte oplysninger, og det er ikke acceptabelt, derfor må du gå. Og inden det kom til afstemning, så havde den pågældende minister selv trukket sig. Al principio de este programa hemos visto que en España ha habido políticos que han robado dinero, dinero público, por ejemplo, destinado a cursos de formación para parados. ¿Qué le parece a usted? Ja, det anser jeg fuldstændig uacceptabelt, selvfølgelig. Og formentlig også strafbart i Spanien, ikke? Går jeg ud fra. A veces usted con cosas que yo le cuento pone caras muy raras, como diciendo, no sé qué me está contando este hombre de robar dinero de cursos de formación para parados. Ja. Jo, men vi ved da godt, at korruption i mange forskellige former er et meget, meget stort problem næsten over hele verden. Altså, vi er jo i virkeligheden en lille ø, hvor det er lykkedes bedre end de fleste steder at bekæmpe det problem. Men stort set alle samfund har jo problemer med korruption. Usted sabe que en España preocupa y mucho la corrupción. ¿Cree que podríamos llegar a una situación como la que viven actualmente aquí en Dinamarca? Ja, men jeg tror, at det er både en lang bearbejdning af holdninger og traditioner i både befolkningen
og hos embedsmænd og politikere, men det er også et spørgsmål om at dokumentere, at det, man betaler til i fællesskabet, det er noget, man har gavn af.